Her er Jonas. Jonas elsker sin smartphone og bruger sociale medier rigtig meget. Men Jonas føler sig sjældent inddraget i de medier, han bruger, og poster sjældent noget. For det meste bliver han bombarderet med, hvad andre poster, uden at kommentere eller være en del af samtalen. Jonas savner at kommunikere personligt. WaveChat sætter nye grænser for kommunikationen. Med sin høje interaktion og inddragende design lægger det op til spontan og fri samtale. I modsætning til andre sociale medier har man i WaveChat ikke en personlig profil. Her laver man ikke opslag og posts, men taler sammen, ligesom i virkeligheden. I WaveChat har Jonas mulighed for at snakke personligt med sin gode veninde Sofie. Når de taler sammen i WaveChat, så forsvinder beskederne løbende, lidt ligesom når de står over for hinanden. Dem, som Jonas taler mest med, er dem, der står tættest på ham. I WaveChat har Jonas også mulighed for at snakke med grupper, f.eks. sit fodboldhold. Her kan de snakke om hverdagsting, f.eks. at de glæder sig til kampen, eller sende et hurtigt billede eller en video, som er væk lidt senere. Når man skriver i gruppen, er det kun gruppens medlemmer, der er i rummet. Selvom det bare er en app, er det som at tale med sine venner.